Hej og velkommen til. I øh, juli måned 2017, der fik vi den nye installationsbekendtgørelse. Og den var så samtidig gældende i en periode på to år sammen med den øh, tidligere øh, statshusbekendtgørelse Elektriske Installationer, afsnit 6, hvis der er nogen, der kan huske den. Og øh, fra juli måned 2019, der var det jo så udelukkende den nye installationsbekendtgørelse, der er har været den gældende og er den gældende øh, lovgivning på installationsområdet i Danmark. Og det har selvfølgelig medført nogle ændringer øh, omkring, hvad vi gør og hvordan vi gør det på, og noget er til, og noget er blevet taget ud. Og øh, den her video, den skal handle udelukkende omkring, hvad den nye installationsbekendtgørelse har betydet for stikkontakter i de danske boliger, altså omkring, øh, hvor mange vi skal have, og placering af dem, og så videre, og så videre. Og jeg vil da også i videoen lige komme ind på, øh, hvad var gældende før, og hvad er gældende nu. Så, øh, yes, jeg tror, vi indlægger et lille klip her, og så kan vi jo gå i gang med at se på, hvordan er reglerne for antallet af stikkontakter i beboelsesrum. Så hæng lige på. Kravet til antallet af stikkontakter i øh, beboelsesrum ifølge den nye installationsbekendtgørelse er uændret i forhold til tidligere. Der skal stadigvæk være en stikkontakt for hver påbegyndt 4 kvadratmeter. Der skal dog ikke nødvendigvis være mere end 10. I de gamle bestemmelser var det 8, så der er lige skærpet en lille smule der og krav om lidt flere. Det betyder jo dybest set at hvis du har et øh, værelse på 14, lad os sige 14 kvadratmeter, jamen så skal du installere fire stikkontakter, fordi du har taget hul på de næste 4 kvadratmeter. Og har du en stue på, ja, en vanvittig stor stue, jeg vil sige, at den er 50 kvadratmeter, jamen, så er det faktisk lovligt ikke at installere mere end 10 ifølge de nye bestemmelser, eller den nye installationsbekendtgørelse hedder den. Udmærket. Godt, lad os øh, lige lægge et klip ind her, og så lad os øh, få set på, jamen, øh, Hvordan tæller vi antallet af stikkontakter op? Når vi i dag skal tælle antallet af stikkontakter i et beboelsesrum, så er der ændringer i forhold til, hvad der tidligere var lovgivningen på området. I det man før i tiden sagde, at stikkontakter placeret mere end 2 meter over øh, gulvet ikke skulle tælles med, det skal de i dag. Ligesom at øh, der også var noget før i tiden med, at en dobbelt stikkontakt som den her, at den talt som en stikkontakt før i tiden. I dag, der tæller den for to. Og så er der også det med stikkontakter til fast, eller til, hvad hedder de, stationære brugsgenstande. Det kunne for eksempel være sådan noget som en fryser og ting og sager. Jamen, der før i tiden, i de gamle bestemmelser, der skulle stikkontakter til, stationære brugsenstande ikke tælles med, det skal de faktisk i dag, så skal man selvfølgelig hele tiden huske på, at installationen skal øh, udføres på en måde, så den passer til den forventede øh, brug af det pågældende øh, beboelsesrum. Det er faktisk noget, I skal være utrolig opmærksom på. Udmærket. Jamen, øh, skulle vi ikke prøve at se på, hvordan man så fordeler de her stikkontakter rundt i, øh, i rummene? Vi laver lige et klip. Når man så har fået bestemt, hvor mange stikkontakter der skal være i et beboelsesrum, jamen, så skal vi jo i gang med at finde ud af, hvor skal de så placeres hen i det pågældende øh, beboelsesrum. Og øh, før i tiden, der stod der i de gamle bestemmelser, at de skulle placeres med så stor indbyrdes afstand øh, til hinanden som overhovedet muligt, hvilket jo betyder, at man vil få dem jævnt fordelt ud over rummet. Det står der ikke længere. I dag skal de jo i princippet placeres der, hvor de forventes at skulle benyttes. Man skal jo så bare lige huske på, at man kan ikke bare sætte dem alle sammen over ved døren. Nej. Man skal lave installationen på en måde, så det passer til den forventede anmeldelse af, den pågældende, af det pågældende rum. Det er altså, det er lige før det er ved at blive et mantra, lige nu her i den her video. Man skal lave installationen og placere stikkontakterne, så det passer til den forventede anvendelse af det pågældende rum. Så I skal altså huske at snakke med den pågældende ejer, øh, hvor, det er, og hvor det er, at det er ønskeligt at sidde stikkontakter, og hvad han, øh, hun, øh, dem øh, agter og benytte det pågældende rum til. Men ikke noget med at placere alle stikkontakterne ved siden af hinanden over ved døren, de skal dog lige derhen hvor man forventer at skal bruge dem. Yes. Udmærket. Lad os lige lave et lille klip her. Kravene til antal af stikkontakter gælder for beboelsesrum, altså rum hvor man opholder sig. Det betyder at, der som, at de her krav ikke gælder for rum, der ikke er et beboelsesrum. Det kan være sådan noget som loftrum, depotrum, garager, carport, lagerrum og sådan noget som et walk-in closet. Men du skal alligevel stadigvæk være opmærksom på, at de pågældende lokaliteter, der skal jo alligevel installeres stikkontakter, så passende til den forventede anvendelse af den pågældende lokalitet, så man undgår at skulle have lange forlængerledninger. Bare lige øh, sådan til orientering. Med hensyn til badeværelser, så er der i installationsbekendtgørelsen, som der også var tidligere, krav om, at der skal være mindst én stikkontakt i den faste installation i badeværelset. medmindre mindre, at badeværelset er så lille, at det ikke kan lade sig gøre at placere den pågældende stikkontakt, så den overholder respekt til øh, området med baderbruser. Bare lige så I er opmærksom på det. Og det er i den faste installation. Den må altså ikke udgøres af en stikkontakt, der er en del af det inventar, der er opsat og monteret i badeværelset. Uden mærket, Så mangler vi vist kun lige at få kigget på køkkenet. Det, det gør vi nu. Med hensyn til stikkontakter i køkkenet, så er der i installationsbekendtgørelsen krav om, at der skal være mindst tre stikkontakter, og de skal være fordelt på mindst. To grupper. Det minder meget om de krav, der var i de tidligere bestemmelser, men der var formuleringen, at det skulle være frie stikkontakter, så underforstået, at når man havde sat stikkontakter af til de øh, stationære brugsgenstande, altså øh, køler, og fryser og MHD og mikrobilån og sådan noget, så skulle der være tre frie. Det står der ikke direkte i dag, men vi tager lige mandtrædet igen. Installationen, også i køkkenet, skal jo udføres på en sådan måde, så det svarer til den forventede anvendelse af det pågældende lokalitet. Så det betyder jo i praksis, at der ved køkkenbordet et eller andet sted vil være tre hvad hedder det, stikkontakter, som jo husk det nu, skal fordeles på mindst to grupper. Og der står faktisk i bestemmelserne, at de stikkontakter, de skal placeres, hvor man forventer, at det transportable brugsgenstande, det kan være sådan noget som kaffemaskiner og kkanter og noget, at det det skal anvendes. Og hele tiden husk det nu, jeg siger det igen, installationen skal udføres, så det passer til rummets øh, forventede anvendelse. Så er der øh, de her tilfælde, hvor man for eksempel har et køkken, der går i et med et alrum eller et eller andet, og øh, i den samlede lokalitet, der gælder kravet om en stikkontakt per påbegyndt 4 kvadratmeter, øh, og det der med Dormax øh, 10, så fremt at kraven til stikkontakterne i køkkendelen er overholdt. Så når man tæller stikkontakter op i dag, så skal I faktisk tælle de stikkontakter øh, med, der sidder ude i køkkenet. I de her tilfælde, hvor køkkenet er integreret ind i et eller noget, så tæller de faktisk med i det samlede rum. Og principielt så tæller stikkontakterne, der er sat af til de stationære øh, brugsgenstande, også med. Men igen mantraet, installationen skal udføres så det passer til den forventede forbrug øh, den forventede brug, undskyld, af, af rummet den smuttede lige den der. Udmærket. Godt. Um, jeg tror lige vi laver et hurtigt klip Og så får det her afsluttet på fornuftig vis Ja Jeg tror faktisk det var det jeg havde At sige omkring øh, Reglerne for stikkontakter I øh, i boliger, både noget med antal og placering og hvordan man tæller dem og lige hvad er beboelsesrum og hvad er ikke beboelsesrum og hvad med køkken, hvis det er integreret og hvad med badeværelse og hvad med stationære brugsgenstande og alt det der. Og øh, Igen, sidste gang. Jeg ved godt, I er ved at være trætte af at høre på det, men altså, i de forskellige lokaliteter, der skal installationen jo selvfølgelig udføres på en måde, så det øh, tilpasses den forventede anvendelse af den pågældende lokalitet. Udmærket. Godt. Hvis I gerne vil læse lidt mere omkring øh, reglerne vedrørende stikkontakt i boliger. Øh, så ligger jeg lige i beskrivelsen til den her video et link til en ganske glimrende del af Sikkerhedsstyrelsens hjemmeside, hvor det her det står meget fint beskrevet, så kan I eventuelt kigge der. Udmærket. Når det så er sagt, jamen så tror jeg bare der er tilbage og sige jamen du skal have super tak fordi du øh, valgte at se den her video. Kan I øh, have det godt derude. Hej hej.